Det må være svært. Ja. Og så skulle møde Tom måske første gang. Ja, men hvad har han sagt noget grimt? Har Lars sagt noget? Det tror jeg ikke, men det er... Men, ja, ja. Han har svært ved at få det over. Noget, du skal du bemærke et andet klip, fordi lidt senere på samme dag blev han interviewet af Natasha Crone i TV2-nyhederne. Og der virker det også som om, at Lars han har lidt svært ved det med Trump. Prøv at se. Statsminister Lars Løkke Rasmussen med Trump som kommende præsident i USA. Den her slags udtalelse, som jeg lige har nævnt nogle af her, eksempelvis det med NATO. Tror du, at Danmark nu får et anderledes forhold til USA? Jeg håber, vi fortsat vil have et stærkt og godt forhold til USA, og det vil vi i hvert fald bestræbe os på, og det er også derfor, jeg i dag har ønsket Donald Trump tillykke. Så meget plejer Lars Løkke simpelthen ikke at blinke. Det plejer at være Ellen Trane Nørby, der plejer at blinke så meget, men Lars har jeg aldrig set blinke så meget. Har du nogensinde set ham blinke så meget? Der er gået selvblink i den. Altså, det er jo, ja. Nej, jeg har ikke set det. Og vi satte en af vores maritime medarbejdere på sagen og tænkte, Gud, der må være et morsesignal lige præcis. Og lad os se, hvad det er, vores efterretninger fortæller os. Jeg håber, vi fortsat vil have et stærkt og godt forhold til USA, og det er vi i hvert fald bestræbt os på, og det er også derfor, jeg i dag har ønsket Donald Trump tillykke. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still alive. Det er ikke nemt, vel? Det er fandme svært. Det er svært. At tale, og så samtidig morsen og helt andet. Det er multi... Hvad hedder det? Ja, ja, præcis. Det er det. Det er lige det, det hedder. Wow.